Hvis jeg ikke havde lavet musik, så havde jeg nok været rodet ud i alt muligt andet. Jeg har haft politiet rendende et par gange, men Jeg hedder Foley, 22 år, har rappet siden jeg var helt lille, kom ud fra Alderslund af og oprindeligt fra Marokko. Jeg bor stadig sammen med familien. Alle i kvarteret kender hinanden, og alle ved, hvem hinanden er. Jeg har et familiemedlem i hver boligblok, hvis man kan sige det sådan. Gaden har altid været en stor del af mig, hvad hedder det. Fra da vi var helt små, hvor vi har været. Det var ligesom det eneste sted, hvor vi kunne hygge os i fællesskab-agtigt. Så gaden er ikke bare ude på en eller anden vej. Gaden, det kan være alt fra en legeplads til at hænge på hjørnet. Det er ikke kun ballade, det handler om. Det kan også være mange fornuftige ting. Det er bare, hvad man hører i medierne. Vi ser farlige ud og går klædt med sorte hættetrøjer. Men det er i virkeligheden kun fordi, at det er koldt. Jeg har faktisk lavet en hel del sange, der altid har omhandlet gaden. Men den her, der var noget helt specielt ved den her. Jeg kunne føle den. Mine kammerater, der lyttede til den, de kunne føle den her sang. For der er så mange minder her, selvom at tiden har ændret sig til at give for alt der forkert. Min bror, der kommer snart en tid, hvor muligheden er for sent. Bare drop den attitude, send for lyd, det meget mere end det. Jeg ved, du kender det, gaden ikke for sarte sjæl. Bare drop dine lommer til de følelser, vil vi alle sammen lidt. Så I kommer ind med mindre, du har partner med. Min bror, det er alt for varmt til at ud på gaderne. Jeg siger, hvem er. Alle de minder, man har haft på gader og stræder og du ved. Altid husk på, lige meget hvad du gør, lige meget hvilke forhindringer, der kommer på din vej, så har du altid en familie derhjemme, du kan vende tilbage til. Skolen var ikke noget for mig. Jeg var bedre til at koncentrere mig om musikken, for det var der, jeg ligesom kunne udvide min fantasi og kunne dykke ned i det med at skrive. Jeg elskede at skrive, det har jeg altid kunne, men vi var sent ude, og vi var stadig ude at lave drengestreger og lave noget ballade. Jeg har været lidt af en lille bandit dengang. Hvis jeg ikke havde lavet musik, så havde det nok set sort ud. Det er en sindssyg følelse, at folk lige pludselig begynder at åbne øjnene op for ens budskaber og ens musik. Mange tingene handler om den mørke side, den hårde side. Jeg har en masse kammerater, som jeg ikke kommer til at se i hvert fald 7-8 år. Mange af dem sidder i fængsel for alle mulige forskellige ting. Der er også en masse ting, man ligesom ikke kan snakke om. Bandekonflikter og alle de her ting. Der er meget stædighed ude på gaderne, du ved. Der er mange, der gerne vil være højere og større end andre, og gerne vil bestemme flere ting. Og derfor der prøver jeg bare at fortælle, at vi ligesom alle sammen er ens i sidste ende, du ved. Vi alle sammen skal samme vej.